Kom fra DMU af, og det er første gang, jeg er med til demonstrationen i København. Hvad jeg skal sige, det aner jeg ikke, man. Vi ved det hele i forvejen, man. Det er bare med at bakke op, man. Det er bare med at give den gas. Det er bare med at fyre den af, med at komme ud med vores budskab. Det eneste, det handler om, det er, at vi bare hele tiden bliver med at holde ud, og blive ved med at snakke med folk, som vi møder vores gader og viser vores hunde. Gør de ting, der nu skal gøres, man. Hvad hundeloven indebærer, det kan jeg snakke stolpe op og stolpe ned om. I ved det alle sammen, alle lige ved det godt. Så hvorfor skal jeg gentage mig selv? I ved det, mand. Dem der egentlig ved det, alle sammen de ved det. Ikke også? Det eneste vi skal gøre, det er bare at få det her lort stoppet, mand. Ikke? Jeg er træt af det allerede, det startede. Jeg er træt af det nu. Jeg bliver ved med at være træt af den fucking lov, mand. Dengang jeg kørte over, så fik jeg at vide, at jeg skulle... eller det er min dom, jeg skulle op og stå og tale. Hvad jeg skal tale om, det aner jeg ikke. jeg fyrer bare et eller andet af, fordi sådan er jeg. Jeg springer ud i det, og jeg prøver noget nyt, og det gør jeg hver evig i dag. og det jeg sådan set tænker, at vi er ved med at gøre. Og det er sgu ikke lige, fordi jeg synes, det er sjovt at stå heroppe, for det synes jeg ikke, det er. Jeg synes, det er pisse pinligt. Jeg synes, det er nederen. Jeg synes, det er flovt. Men jeg gør det, og hvorfor gør jeg det? Fordi jeg har en dejlig dreng selv. Jeg har en stor base, ikke også? Og den dag, hvis han nogensinde skal aflives eller et eller andet, så skal det være for mig af, så skal det ikke være for en eller anden lovgivning, som siger, at han skal dø på grund af, at han ser ud, som han gør, eller whatever. Det kan jeg simpelthen ikke have i mit hoved. Og det var der, min kamp den startede, og nu kæmper jeg bare for alt, hvad der hovedet kæmper for, og det bliver jeg ved med at gøre. Jeg er DMU'er, men ikke nok mere DMU'er, jeg er også blandt alle mulige andre mennesker. Jeg er med der, hvor der kæmpes. Jeg er ikke delt op i nogen kategori eller noget som helst, men min rejse startede i DMU, og den bliver ved med at være. Og jeg håber bare, at den er ved med at møde op, mand. Altså, jeg synes faktisk, der er mange. Altså, prøv lige at snakke om, der måske vil komme. Jeg ved ikke, mange mennesker og sådan noget. Og det kommer der så ikke, men jeg synes stadigvæk, der er mange. Jeg synes, det er vildt mange mennesker, der står her lige foran mig. Og det synes jeg bare, vi skal blive med. Vi fyrer den her op i Aalborg. Og vi bliver ved med at fyre den her op i Aalborg. Og vi sidder faktisk og snakker om at tage og støtte dem på Bornholm. Og tage derover en tur. Der er kraftedeme langt fra Aalborg til Bornholm. Men vi gør det fandme. Og hvorfor? Fordi vi skal gøre det. Der er ikke andre, der gør det, mand. Der er ikke andre, der gør det. Det er kun os. Tak fordi I gerne lytte på mit.